Skæring mellem funktioner. I arbejdet med funktioner sker det ofte, at vi har to grafer, som vi gerne vil kende den præcise skæring af, altså det x- og y-koordinat, de begge har til fælles. Jeg vil nu vise jer en metode, hvorpå I kan finde dette skæringskoordinat matematisk. Vi har så en funktion f af x og en funktion g af x. Vi vil altså gerne finde det præcise koordinat, der er ens for dem begge. For at finde skæringen mellem de to funktioner, så sætter jeg dem lige hinanden. Altså kommer der til at stå 3x minus 2. Det skal være det samme som x plus 3. Og jeg vil her nu isolere x. Det gør jeg først ved at plusse med 2 på begge sider af lighedstegnet. Så kommer der til at stå 3x er lig med x plus 5. Nu vil jeg gerne have x'erne over på den samme side, så derfor minuser jeg med x på begge sider af lighedstegnet. Jeg får nu til at stå 2x er lig med 5. Jeg dividerer med 2 på begge sider, og finder så ud af, at x er lig med 2,5. Jeg vil nu gerne finde den y-værdi, der passer til den fundne x-værdi. Jeg skriver altså min f af x-funktion op igen, og udskifter x med 2,5. Det regner jeg ud til er 5,5. Ligeledes tager jeg min funktion for g af x. Jeg tager x og indsætter 2,5. Det her giver ligeledes 5,5. Derfor ved jeg, at de skærer i samme punkt. Lad os nu prøve at tegne det grafisk, så vi ved, at vi har fundet det rigtige skæringskoordinat. Vi har altså vores funktion f af x, 3x minus 2. Vi indtegner nogle punkter for funktionen i vores koordinatsystem og tegner en linje. Og det samme det gør vi altså med g af x er lig med x plus 3. Et par punkter og en linje gennem punkterne. Punktet her, det kan vi aflæse, jamen det er 2,5,5,5. Så vi er altså ret i vores matematiske udregning. Hvordan kan vi så bruge det her i praksis? Forestil dig, at du har en mobiltelefon, som du skal købe taletid til. Mulighed A er, at du betaler 0 kroner i opkaldsgebyr, men 70 øre per talte minut. Mulighed B er, at du betaler 99 øre i opkaldsafgift og 35 øre per talte minut. Vi kan nu sætte de to ligninger af lig med hinanden og finde skæringskoordinatet. Vi prøver bare lige at gøre det grafisk. Vi har vores koordinatsystem. Ud af anden aksen har vi øre, og ud af første aksen har vi taletid. Den ene mulighed, der starter vi på 99 øre og går 35 øre op per talte minut. Den anden mulighed er, at vi starter ved 0 øre, og så derefter betaler 70 øre per talte minut. Skæringspunktet viser, hvor mange minutter du skal tale, før mulighed B bliver billigere end mulighed A.